Hej og velkommen til Hobby Motor. I dag er der kommet sådan en partner havetraktor ind. Meget gængs model, hvis man kan sige det sådan. Den kommer i flere forskellige navne, lige fra Husqvarna, Jonseret, Partner, McCulloch, Rally, tror jeg også, der er nogle af dem. Og de er næsten ens alle sammen. Jeg har allerede taget klippedækket af den her, eller klippebordet, og det bliver dækket i en anden video, hvordan man skifter og tjekker og gør ved det. Men opgaven her i dag, den er at få skiftet drivremmen mellem motoren og gearkassen heromme bagtil. Og det kan godt være en lille smule udfordrende på de her, lidt afhængig af, hvad det er for en model. Nogen skal have retstammen ud, for at man kan skifte den, andre skal ikke. Og jeg ved ikke, om det her er den ene eller den anden, men det finder vi ud af efterhånden, som vi går i gang. Vi skal lige have taget batteriet ud, fordi vi skal have traktoren løftet op, så vi kan komme ind under. Og det er jo et væskebatteri, så det vil vi ikke have, at det kommer for meget om på siden og ligge. Så det skal vi have taget af, og vi skal have taget, kølerhjelmen af. Den vil vi heller ikke have i vejen, når vi skal arbejde på den. Så I ryger lige i stativet, så skal vi have, starter vi med at tage batteriet ud. Så er der batteriet her. Jeg har lige, før jeg fik tændt kameraet, så lige fået lidt penetrerende rustolie. Fordi de er meget rustne, de her. Når man tager sådan et batteri af, så er det en rigtig god idé altid at tage den negative af først. Og grunden til det er, at hvis man kommer til at lave en kortslutning, for eksempel herfra over til stel, det sker der ingenting ved. Men hvis man gør det fra den her og derover, så giver det gnister, det lover jeg. Så ved at tage den her af først, så skal vi se, om vi kan få det her til at makke ret. Ved at fjerne... Den sætter godt fast. Det var da helt vildt. Det er værd at mig lige bøvle med den, fordi den sidder rigtig godt fast. Så kommer jeg lige tilbage, når vi skal have plussen af. Så fik jeg bolden af. Det vil sige, jeg knækkede bolden. Hvor er I hen? Ja, der. Jeg knækkede bolden. Så det ryger bare i metalstrømmen. Det vil vi ikke bruge mere tid på, når de er så rusten. Når minus den er af, så har vi jo ikke nogen forbindelse. Det vil sige, at hvis man krosslutter her og herover, det sker der ingenting ved. I se? Ingenting. Så derfor, ved at tage minus af først, så kan man ikke komme til at lave den der kortslutning med tingerne, eller med nøglerne. Lad os se, om den her den er mere samarbejdsvillig. Det var den. Kan vi få den her ned på? Kan vi godt. Sådan. Den ene ting, jeg sagde der med at tage batteriet ud, det er jo selvfølgelig for at beskytte det, men den anden ting, det er også, at vi skal herned bagved, og der sidder sådan en kasse her, hvor batteriet sidder i, og den vil vi gerne have ud, så vi kan komme til at se noget. Det her, det ryger i metalstanden også, fordi vi sætter sådan nye skruer på, når de er så rustne. Sådan, så skulle batteriet gerne kunne komme op. Har det et løfterhåndtag? Det har det ikke. Så må vi bruge fingrene. Sådan. Kan vi lige stille det til side. Så har vi batterikassen her, og den er sådan lidt sjov at tage ud, fordi der sidder mange ledninger her. Og gå ved, om vi behøver. Den er sådan lige klemt fast. Der sidder sådan to klipsarme her. Kan man lige. Sådan. Så kan man nemlig vælte hele den her om til siden, eller hvor man nu lige kan få plads til den. Sådan. Fordi, så kan vi kigge herned. Der. Og her sidder så vores gearkasse ned, og her sidder vores rem. Og kunne ved, om der har siddet en blæser her. Det er jeg en lille smule i tvivl om. Fordi, ja, det kan godt ske. Der skal vi lige hen og have kigget på en reservedelstegning. Om der skulle have siddet en blæser her, så skal vi have sådan en bestilt.
Ja, godt. Så er vi styr på det. Lad os komme om og få taget kølerhjelmen af. Så skal vi have kølerhjelmen af, og på de her maskiner, der kan det næsten ikke blive nemmere. Og piv. Der sidder noget ledning her til, til forlyset, og det er gået i stykker på den her, så det er afmonteret. Det skal vi nok lige have repareret, inden vi sætter det sammen igen. Men hvis jeres ikke er gået i stykker, så får det skilt ad fra den her, og så tager man simpelthen ved hele kølerhjelmen. Så løfter man lige op en gang. Sådan. Så kommer hele baduljen af. Så er vi klar til at få den her hejs lidt i vejret. Og til det i dag, der vil jeg bruge min loftkran. Og vi kan lige kigge op af her, hvis I ikke bliver søsyge. Den sidder heroppe. Der har vi krogen. Og hvis vi lige får den sænket lidt. Så skal I bare se. Når jeg sætter den her fast, så gør jeg det på flere forskellige måder, lidt afhængig af maskinen. Den her, den har noget af rammen. Det er rimelig stærkt metal, der sidder her. Der sidder nogle dejlige fine huller her, som den lige passer ind i. Så bruger jeg den. Ellers så vil jeg bruge et sling, altså sådan en strop, en løftestrop, til at køre rundt om. Det kan man også. Men når det her det er her, og det er så stærkt, fordi vi skal løfte den her, så tung er den ikke, når vi kun løfter den en aksel fra jorden. Så vil jeg bruge den her. Så lad os prøve at se, om vi kan få noget hejst i vejret her. Så. For dælen. Vi vil bare lige have lidt afstand på, så kan I se, hvordan den står her. Og det gør det jo noget nemmere at komme til tingene. Det gør det. Vi skal have afgjort, om det er den her rim her, vi skal have skiftet. Og på nogle modeller, der går rimmen på hver sin side af det her. Det er, hvor er I henne? Der er I. Kan I se noget? Ja, det er godt. Det her, det er enden af af styreakselen, altså for ratstammen, den sidder her. Og nogle af dem, der sidder den ene rem på den ene side, eller remmen sidder på den ene side, når den går den ene vej, og på den anden side, når den går den anden vej. Men den her, og jeg tror altså, vi er heldige, fordi når jeg kigger ind på den her, så går det hele på den her side af styreakselen, og det vil sige, så skal vi, eller ratstammen, så skal vi ikke have den her af. Og ved I hvad? Det er en god ting, fordi det andet, det er døje på godt jysk. Så tricket nu, det er lige at få jer ned i gulvhøjde. Det vil sige, at I skal lige i et andet stativ. Og så skal vi begynde at se, om vi kan få pillet den her gamle rim af. Så er I kommet lidt mere i gulvhøjde. Der er flere, der spørger en gang imellem, hvordan kan jeg se, om min rim den skal skiftes? Og nu håber jeg, at kameraet kan fange det. Men hvis vi kigger på den her rim, så kan I se, at der er en hel masse revner her. Og det er et tegn på, at materialet er begyndt at gå en lille smule i opløsning. Så den skal helt sikkert skiftes. Så lad os prøve at se, om vi kan få noget vreden af her, uden at splitte det hele ad. Den her, den skal vi have af, fordi der sidder remholderen her. Dem her, dem kan man sådan lige, kan I se den? Yes, den kan man lige vride. Det kan man også med den der. Men den her, den sidder som en del af hele den her, og den skal vi have skiftet. Så jeg finder lige noget værktøj til det. Så fandt jeg en 14 mm top. Det er det, der går godt til dem her. Se, når det hele her kommer ud. Så. Sådan. Så den her remstrammer. Den kommer med ud også. Og så har vi et. Og den sidder på der. Det er fint. Og jeg tjekker lige sådan en her. Hvordan går den? Og den her, den er ikke ny, er den ikke, men den laver ikke vildt meget støj, så den satser vi altså på at genbruge den her, tror jeg. Hvad har vi mere? Vi har den her. Hvad skal vi her? Kan vi vride det hele af maskineriet her? Det kan vi ikke. Yes, sådan.
Så tager vi lige den her af her, og så hører vi lige den her. Den snakker heller ikke voldsomt. Det gør den der til gengæld. Og den har også en del slup her. Så den her, ja, den er vist det, der hedder borderline. Det er den. Nå, det må vi lige se på. Den der, den gør vi ikke noget ved. Den her. Den har simpelthen så meget slør, så den tager vi lige af også. Og det er på... Nå, der sidder jo en symmetri i der. Ja, nu må vi hellere lige se, om vi kan tage ud først. Der bruger jeg bare lige en skruetrækker til ned i toppen, og så gør vi sådan der, så kommer... Og igen deri, så kommer bolden ud, eller møtrikken. Så nu kommer der noget, der er fjederbelastet her, kan jeg mærke. Det er nok den der. Lad os se, hvad der sker. Så kom den her ud, og den der var fjederbelastet. Ja. Den snakker, den her. En gang imellem, så kan man være heldig lige at tage, hvad hedder det, beskyttelseskransen af ind til lejet og give det noget fedt. Og det tror jeg måske, jeg vil gøre her. Men til det, der skal vi lige op på arbejdsbordet, så lad os lige mødes deroppe. Så fik jeg lige den her blæst ren. I godt høre? Håber jeg. Den snakker lidt, den her. Det er fordi lejet er ved at gå tør for fedt. Lad os prøve at se, om vi kan, det kan man på nogle af dem, være heldige. Og yes, sir, der kom den. Så kan man lige få støvkappen af, og så har vi faktisk selve lejet herinde. Og der er lidt slup i det, men ikke noget, der skriger til himlen. Lad mig lige prøve at komme derind med en fedtsprøjte. Der prøver vi lige at give sådan lidt hele vejen rundt. Det er egentlig ikke, fordi der skal så frygtelig meget til. Kan I se noget? Ja, det er godt. Sådan. Og så giver vi lige en tur rundt her. Og allerede nu bliver lejet helt stille. Så mere skulle der faktisk ikke til. Det var da dejligt. Tør lige den her af, når jeg lige får fundet en klud. Sådan. Så skal vi have den på der igen. Og til det, der plejer jeg at bruge en top. Så kan vi prøve at se. Lige den her på. Man kan også godt bare gøre det med fingrene, men altså sådan en stor top, den kan sådan lige skubbe den her ned på plads igen. Så lige være sikker på, at den bliver der. Grunden til, at jeg gør noget ud af de her, det er, at de er rævedyre. Nu er det her et opstrammerhjul. I kan se, det er flat herinde. Hvor er I henne? Deri. Det er flat herinde. Så det render. Rammer på bagsiden af den her. Men nu føles den faktisk næsten ligesom om, at den er ny. Det var da dejligt. Tror I, vi kan være så heldige at gøre det ved den anden også? Jeg puster lige den her ren med noget trykluft, så er jeg lige tilbage. Så fik den her også lige en tur med trykluften. Så lad os se, om vi er lige så heldige her. Tror jeg. Yes, sir. Dejligt. Kan I høre? Får det lige noget fedt. Og så lige... Hov, nu ringer telefonen. Den må vi heller lige tage. Så fik vi den her givet. Ja, det var lige telefonen, det beklager jeg. Men så fik vi givet den her igen. Noget fedt, eller den her også. Nu siger den heller ingenting.
dejligt. Det må godt lykkes sådan noget her en gang imellem. Så kan man sige, hvorfor skifter man ikke bare sådan en til en ny? Fordi det ville jo være det allerbedste. Ja, det ville det. Men man er også nødt til at snakke lidt med ejeren, fordi det er en havetraktor fra 2008. Den er ikke ny mere, og så vil man måske ikke ofre alt for mange penge på den, hvis man går og overvejer, måske skal have en anden på et tidspunkt. Og så er det her en god løsning, når det kan lykkes. Det er ikke altid. Nogle gange er de så slidte, at der er så meget slup i de her, at det ikke virker. Men i det her tilfælde, der ser det ud til at gå ganske fint. Lad os komme ned på maskinen og få dem her sat nogenlunde på plads igen. Når jeg siger nogenlunde på plads igen, så er det jo fordi, vi vil ikke have det hele spændt til. Vi skal lige have den her på først. Sådan. Fordi vi skal have skiftet remmen også jo. Men det her, det er bare lige for at sikre, at tingene ikke bare ligger og flyder alle steder. Man kan huske, hvor det skal sidde og sådan noget. Den her, den sad heroppe. Men heroppe, herinde bagved. Jeg ved ikke, om kameraet kan fange det. Men herinde. Godt være, jeg lige selv skal have noget lys også. Lige øjeblik. Derinde, der har vi jo en skive, og vi har nogle andre ting også. Ved hvad, det giver vi lige noget olie, fordi, eller noget fedt faktisk, sådan at det er noget, der kører rimelig godt, når det bliver spændt sammen igen. Der har jeg sådan noget, I har set mig bruge det før, det er sådan noget hvidt sprayfedt. Det er rigtig godt til sådan noget her. Så. Lad os se, om vi kan få den. Hov, kan du lige. Der. Det var det der med den der fjeder der. Så har vi den der. Så har vi denne her. Her. Sådan. Kan jeg se, at den der. Den kan også godt lige tåle lidt fedt. Så havde vi vores hjul. Sådan. Som sagt, jeg sætter det ikke 100% på plads, før at vi har den nye rem hjemme. Så skal vi se, om vi kan få resten af remmen af her. Og det er altså sådan lidt noget sjovt noget, fordi den sidder herinde. Skal jeg lige se, hvad I kan se. Den sidder herinde. Og der sidder sådan nogle remholdere her, og de kan altså være rigtig, rigtig svære at have med at gøre. Hvor sidder den? Den sidder helt dernede. Kan man komme til den? Ja, det kan man. Må vi hellere lige prøve. For at kan få den her rem, eller bøjle, der ligesom holder, hvad hedder det, remmen på plads her, så den skal løsnes, og den går hele vejen herned, hele vejen, og så er der et hul her, lige ved tandkransen. Og herinde, der sidder en bolt, og den skal vi have løsnet. Skal jeg bare lige se, om I kan se noget. Ja, jeg har en forlænger på den her, og jeg har ikke tænkt mig at skrue den helt ud. Jeg har kun lige tænkt mig at løsne den. Sådan, så bliver den nemlig rimelig slap. Herop. Og så burde jeg kunne få remmen af her. Yes. Og så skal den jo helt herud. Og derind igen. Og herned. Der er bare et stykke fri rem. Så gælder det bare om at få bestilt en ny. Og det gør jeg på reservedelsnummeret på maskinen. Det står om bagpå. Det kan vi godt lige gå om og kigge. Nu er jeg sådan en partner her, det er jo et Husqvarna-produkt. Og så sidder der sådan en nummerplade her med modelnummer. Og det oplyser jeg simpelthen bare til der, hvor jeg køber rem, og så får jeg den rigtige rem hjem. Så det vil jeg gøre, og så tænder jeg kameraet igen, når det er hjemme, så vi kan få det her monteret. Nå, så bliver remmene bestilt. Der går selvfølgelig lige lidt tid, inden de kommer hjem.
jeg vil gerne lige prøve at dække noget, som... Ja, altså det er faktisk ikke noget af det, jeg er specielt vild med. Fordi jeg vil egentlig gerne prøve at lave tingene så rigtigt som muligt. Men man skal også huske at jordforbinde sig til, at man ikke kaster gode penge efter dårlige penge. Da vi tog batterikassen ud her, der kunne vi se, at blæseren, der skal sidde her over gearkassen, at den var fuldstændig i stykker. Altså den er helt væk. Der skal sidde sådan en stor blæser. Den minder lidt om sådan en, der sidder i en bil foran køleren, og sådan, eller bag ved køleren. Og den er her ikke. Og så man skal jo have en ny på, fordi gearkassen skal jo holdes kold. Så jeg tjekkede lige, hvad sådan en ny den koster. Husqvarna, de er friske. De siger nemlig, at man får den her remhjul med. Og så koster det hele 1270 kroner. Og når man så lige giver hele gearkassen et kig, så kan I se her, der er ikke så meget over i højre side, eller venstre side er det, vi er jo omvendt her. Venstre side, der er ikke så meget, men herover der sidder en hel masse skidt og fedt og olie. Og det er simpelthen noget, der ligger ud ved lejet herover. Det vil sige, at den her gearkasse, den er allerede lav på smørmiddel. Måske fordi den har været for varm. Det kan man jo ikke vide. Den kan også bare være blevet utæt. Men det betyder, at den her gearkasse, den skulle faktisk af og have påfyldt ny smørmiddel. Og så håbe på, at den ikke er blevet for utæt. Man skal nok også have skiftet pakdåserne hernede. Plus de 1200 kroner for en ny blæser. Og det er stadigvæk en gammel gearkasse fra 2008. Og jeg ved ikke, hvor mange timer maskinen har kørt. Så valget her, det er faktisk ikke at gøre noget. Fordi man kan godt smide de der 1270 kroner efter en ny blæser. Men så skal man jo stadigvæk have gearkassen af og have den tjekket igennem og sat nye pakdåser i her. Og efterfyldt smørmiddel. Det er sådan noget specielt fedt, der går i dem her. Og det er rævedyrt også. Så jeg vil gøre det, at jeg vil lade være at sætte blæseren på, og så vil jeg fortælle ejeren, at lad nu være med at køre med maskinen i for lange driftintervaller. Hvis det er almindelig udendørs temperatur 20 grader, jamen, så kører en halv time, og så tag en halv times pause, og så kører igen. Så meget græs har han heller ikke, han skal slå. Men han kunne godt bide det op i et par bider, således at ved at reducere driftintervallet, jamen så får vi også holdt varmen nede på gearkassen. Men en reparation af gearkassen på den her vil være alt for dyr i forhold til, hvad maskinen den er værd. Så det er en af de der beslutninger, man er nødt til at lave en gang imellem, og som sagt, jeg er ikke vild med dem. Jeg vil gerne have lavet gearkassen, men det kan simpelthen ikke hænge sammen. Det kan det ikke. Man risikerer også, når man skal have baghjulene af sådan en, at de er rustet fast. Og hvis man er heldig, så kan man varme dem af. Hvis man er uheldig, så skal man have skåret fælgen af. Og så skal man ud og have fat i en ny fæld og lægge det oven i omkostningerne også. Så stikker det altså lidt af pengemæssigt. Og jeg vil egentlig også sige, at hvis det var min egen maskine, jamen, så kørte jeg med den her gearkasse ind til den fejler eller går i stykker, og så vil jeg tage den derfra, om jeg skal have mig en anden maskine, eller jeg vil gå ud og se, om jeg kan finde en brugt gearkasse, eller eventuelt sætte en ny gearkasse på. Så det er en af de ting, der er sådan lidt træls, synes jeg, fordi jeg vil jo gerne lave det rigtigt, men som sagt, man skal heller ikke smide gode penge efter dårlige penge. Det giver ingen mening. Yes, lad os lige vente til vores remte hjem, og så skal vi have det sat på igen. Så er den nye kilrem kommet hjem, og kan vi godt få den sat på. Men inden vi gør det, der vil jeg godt lige bruge muligheden for lige at få smurt så mange bevægelige dele herinde som muligt. Og det er simpelthen fordi, jeg vil undgå at spraye på kilremmen. Jeg bruger to slags. Jeg bruger sådan noget... fedtspray. Det kommer ud meget, meget tyndt, og så bliver det meget, meget klistret og fedtet. Og så bruger jeg mit hvide sprayfedt også. Så alt, hvad der sådan set bevæger sig, den her op, den havde vi smurt. Men så har vi... Ja. Hvad har vi mere? Vi har noget, der er herinde. Der. Og der. Så har vi en funktion hernede, skal vi passe på, det er bremsen, noget af det her,
Så vi skal ikke have noget ind på bremsehjulet. Åh, oh, det kan I ikke se. Øjeblik. Sådan. Det her, det er bremsen. Så jeg smører kun lige selve bremsemekanismen herom. Jeg smører ikke ind på skiven. Hvad har vi der og der? Hvad har vi mere, der kan bevæge sig her? Jo, den der selve tandkransen her, den får simpelthen lige noget vildt fedt her. Så. Vi ser, om det kan køre. Det kan det. Godt. Jeg tager noget, der piver herinde. Kan jeg se. Jeg tror måske, det er oppe i retkransen mere end det andre steder. Men vi kan lige prøve. Vi kan lige prøve at give. Det jeg gjorde for her, det var, at jeg kørte lige med hjulene her, sådan at fedtet her, det blev godt fordelt. Og så tror jeg lige, at vi går til den ene side. Og så giver vi lige lidt her. Så kører vi ud til den anden side. Det er fordi, jeg kan se, at der er nogle slidmærker der. Så jeg har stadigvæk noget, der piver derinde. Men det tror jeg er... Jeg sidder nok lidt med græsset heroppe. Se, hvor meget I kan se heroppe inde bagved. Der kommer retstammen ned. Og det kunne godt være den der. Piv lidt. Prøver vi lige at give en lille det her også. Sådan. Så ser vi lige. Det er fjernet med det samme noget af vores pivlyd her. Sådan. Ja. Det var dejligt. Så kan vi godt få en rem sat på. Og det er jo værre stille end anden. I hvert fald med hensyn til, at I skal se noget. Det første, der skal ske, det er, at den skal på heroppe. Det vil sige, at den skal ind her, trækkes herop omkring det her, og op og sidde på remskiven, der sidder derinde. Og så skal vi huske at spænde det her beslag fast, som vi havde gang i. Så vi gør lige sådan her. For god ordens skyld, så henter jeg lige den gamle rem. Bare lige for at tjekke, at de er ens i længden. Sådan at jeg ikke kommer til at sætte en forkert rem på. Og jeg tager simpelthen bare de to remme og holder dem strakt ud mod hinanden. Sådan her. Og det ser ud til at være ganske fint det her. Lad os prøve at se, om vi kan få den. Vi kan få den sat herop. Uden for meget bøvl. Hvis jeg lige er ind foran jer. Det kan godt være sådan lidt. Der er ikke så meget plads her. Ja. Så kom den herop. Nu skal vi have den indenfor der. Og udenover der. Og så herinde. Det er jo fuldstændig umuligt for jer at se. Men der skal man altså bare lige sørge for at få remmen op på remhjulet. Samtidig med, at man lige flytter lidt med den remholder, vi løsnede. Sådan. Så ved jeg, at den sidder, som den skal. Den sidder indenfor og alt muligt. Så tager vi lige og spænder den her med det samme. Sådan at vi ikke får nogle problemer. Se, hvor sad den henne, sad der. Ja, sad den. Sådan. Så går den ingen steder. Så skal vi have trukket alting herned forbi. Og der skal vi huske på, at vi er på den her side af der, så har vi... Hvor er vi henne? Det er vist her, jeg lige skal have en lampe.
så jeg lige kan se, at tingene sidder, som de skal. Det gør den der. Det her, det var vores flade hjul. Det vil sige, det var flad herinde. Så skal det gå på bagsiden af, eller forsiden, sådan lidt. Det her, der var en skrib i, så ved vi, at den skal gå med den kantede del ned der. Sådan. Så har vi den her. Den er også løs. Men det kan vi dele med hurtigt lige hjælpe den med. Nu får vi lige det her spændt til først. Så havde vi den her, lidt sjove holder. Men den tager vi nok lige, når vi er kommet ned omkring. Sådan. Den sidder der. Den kommer, den skal derud. Nu skal I bare se, når jeg spænder den her, så skulle det gerne sætte sig. Sådan. Lige hvad? Så tror jeg simpelthen, vi har en rem på, som sidder, som den skal. Yes, og det her, det er jo, det her, det er jo, når man kobler ud, så kan den jo løsne og stramme på, på remmen. Det, når man trykker på bremsen, som jo egentlig også er en slags kobling. Jamen, når man træder på den, så slækkes den her. Jeg kunne lige se, der var noget der. Der lige kunne få lidt olie. Sådan. Ja. Hvad mangler vi så? Så mangler vi ikke så meget mere. Ikke under her i hvert fald. Lad os prøve at få sænket maskinen og få den startet. Og se, om fremdriften den, fungerer, som den skal. Jamen, så kom kølerhjelmen på igen, og jeg satte bare lige et par nye spadestik i her til forlyset. Så lad os prøve at få startet op og høre og se, om maskinen kan flytte sig frem og tilbage, som den skal. I ryger lige i kamerastanden, og så tester vi. Det er en god idé, at vi lige sætter et batteri i først. Det gør vi lige. Så, jeg fik lige plussen sat på her. Jeg har testet batteriet, og det er... Nej, det er ikke nyt, men jeg synes også, det er lidt fros at skifte nu. Jeg bruger som sædvanlig rustfrie bolte til batteripoler, for at undgå, at de ruster ligesom dem, vi så, vi tog af. Gør det lidt nemmere for den næste, der skal arbejde på den her maskine, eller skal skifte batteriet. Så, der. Lad os se, om vi kan. Den vil lidt der, så må vi have den derom. Og jeg har selvfølgelig gjort batteripol, eller de her poler rene med smærlade, sådan vi er sikre på, at vi får en god forbindelse. Så kan vi godt gå hen og få testet, om skidtet vil starte op igen, og om det lyder ordentligt. Og nu har vi ikke gjort noget ved motoren den her gang, så det primære her, det er, om den vil flytte sig frem og tilbage ordentligt, nu hvor den har fået en ny drivrem. Så lad os prøve at se, hvad der sker her. Der sker ikke det helt store problem om vores. Nogle gange så den der udløser til udløseren til hydrostatgearkassen, den kan godt
Den kan godt sidde lidt stramt en gang imellem. Så lad os lige prøve at se, hvordan den har det. Det er faktisk meningen, at den skal sidde, som den sidder. Spændende. Ja, vi prøver lige igen. Det kigger jeg lige på, så melder jeg lige tilbage, når jeg finder noget. Så fik jeg moklet lidt mere med den her udløser til hydrostaten. I ved det her med, når man skal skubbe den, så skal man lige trække i en pind. Og ligesom om, at den pal, der går i gearkassen, den ikke rigtig lige vil falde på plads. Så nu har jeg kørt frem og tilbage med den nogle gange, og nu tror jeg faktisk, den er der. Så lad os se, om det lykkes anden gang her. Ganske fint. Ganske fint. Der er lige lidt skrigen fra remmen, men det er fordi, den er spritny, og remstrammerne og hjulene og sådan noget, de er slidte. Så de skal lige vende sig til hinanden, de to. Så kommer det her til at køre rigtig, rigtig godt. Jeg tror, hvis det vi kalder færdig arbejde, der skal ikke være så meget mere ved den. Klippedækket, det dækker jeg i en anden video. Jeg har jo taget det af, men i en anden video, der vil jeg vise, hvordan man lige undersøger, hvordan det har det, smørt op, skifter remmen og sætter det på igen. Det er forholdsvis nemt på de her maskiner. Men som sædvanligt, hvis I fik noget ud af videoen og kunne bruge det til noget, så er det jo bare fedt. Hvis I vil kvittere med at abonnere på Hobby Motor, så er vi jo helt oppe i stjerneklasse. Og tommel op og tommel ned, jamen ved I hvad, det klarer I, det har I styr på. Så indtil at vi finder noget andet at skrue i, som sædvanligt, så må I have det rigtig godt. Hej.